Ja, vi står i nogle lokaler, og som I kan se, så er de ikke færdige endnu, men det bliver det. Det er Cirkus- og Teatergruppen Fugl Fønix' nye lokaler. Og fra den 25. maj, der bliver det her et sted, der gerne skal til at sprudle af liv, fantasi på alle mulige måder. Cirkus- og Teatergruppen Fugl Fønix har eksisteret i 3 år, men vi har været i nogle små lokaler på 36 kvadratmeter. Og nu har vi fået mulighed for at lave de her lokaler. Der er en sal heroppe på 300 kvadratmeter, og vi har fået lige så meget plads nedenunder til opmagasinering af vores kulisser og kostymer og alt muligt. Her bagved er vi så småt i gang med noget fantastisk. Det er et billede. Det bliver et kæmpe maleri, der bliver 10 meter gange 4,60 meter. Det er kunstneren Pia Olsen, der skal lave det. Men alle de detaljer, der er på, er noget, hun har hørt fra nogle af de børn, der går til teater og cirkus. De har fortalt hende en historie, og nu maler Pia den, så det bliver vores fælles billede. Vi kan sige, den var vi en del af, dengang teateret blev til noget. Herinde i i den store sal, der skal der være plads til, at vi laver cirkus. Der skal være plads til, at vi kan lave masser af teaterforestillinger. Der skal være plads til kabaretter for voksne. Der skal også være plads til, at beboere herude fra området fra Bollesager, Jerne og Spangsberg kan bruge det som en slags beboerhus. Og vi kan sige, at om formiddagen kunne der sagtens være, at pensionister kom hen og sad og strikkede gode historier eller sang sammen, måske lavede en pensionistdans. Det kan også være, at nogle dagplejemøder siger, at vi mangler et sted, vi kan lave gymnastik med vores børn, eller dramaleje, så er det også en mulighed. Unge mødre, der går derhjemme og synes barselsorloven er for langt, kan også møde sig hen og sige, at vi får lige en kop kaffe, og børnene kan lege på nogle kravletæpper imens. Der kan være musikaftener, hvor unge musikere kan komme ind. Der vil være mulighed for, at man kan lave udstillinger, hvor mange af de kunstnere, som arbejder med billedkunst, kan få lov til at prøve at have noget op på væggen. Der kan være stand-up, der kan være unge, der arbejder med film, som kan lave en filmaften, hvor de viser nogle af deres første små videofilm eller tegnefilm. Der kan være dukketeater. Altså det er kun fantasien, der kommer til at sætte grænserne for, hvad der skal ske herinde. Økonomisk kan vi selvfølgelig ikke gå ind og sige, at vi støtter alt, for vi har ikke penge til at støtte. Men man kan jo tage en lille entré, når man skal fremvise noget, og det kan så gå til dem, der skal optræde, eller til at hjælpe dem med de materialer eller PR, der har været i forbindelse med deres arrangement. Vi har været heldige, at der er en fond, der har givet os midler til, at vi kunne leje stedet, og vi kan leje det for en del år. Men der skal mere end det til. Vi skal simpelthen have puttet noget ind i det, altså det, der hedder indmad et sted. Som I kan se, så er hele rummet herinde forholdsvis bare endnu. Men vi skal have stole til publikum. Det vil sige, at vi skal have købt 100 gode ens stole, som publikum kan sidde, og der skal nogle podier, så de også kommer til at sidde lidt i forskudt højde, så de kommer til at kigge på, hvad det er publikum, eller hvad det er, der bliver lavet for dem. Der skal laves gardiner, bagtæpper og den slags ting. Og der skal, for at man kan se, hvad der foregår på scenen, et lysanlæg til. Lige nu er vi så gået i gang med at søge penge til at få et lysanlæg. Og et godt lysanlæg, som dækker vores behov, koster 50.000 kroner. Dem skulle vi gerne se, om vi kan få skaffet. Men man kan godt starte med lidt mindre, så derfor i første omgang forsøger vi at skaffe 30.000, men kunne vi komme op på de 50.000, ville det være en helt fantastisk ting. Det er nemlig altid godt at sige, når der kommer nogle unge mennesker og siger, kan vi komme i gang med noget? Ja, det kan vi, og vi har tingene, så det er spændende, og man kan få udfordringer og hele tiden udvikle sig. Det er vigtigt, at vi udvikler os. Det er også vigtigt, at vi giver plads. Det her sted skal også være et sted, hvor der er plads til alle generationer. Der skal også være plads til, at man kan komme ind, selvom man måske ikke har fået hele 13-skalaen i hovedet, når man gik i skole. Er man praktisk anlagt, eller har man et handicap? Der skal ikke være nogen hindring. Så vi får også lavet handicap-toiletter, så det
er til at komme til, om man sidder i kørestol eller man gør andet, så er det her også sted. Så vi prøver at være et sted for alle. Men det vigtigste er, at når vi er sammen, så opfører vi os ordentligt over for hinanden. Der skal være plads til, at vi kan være. Der skal være plads til udvikling, men vi skal snakke ordentligt med hinanden. Og vi skal vise, at vi er de gladeste, vi er dem, der har det sjovest. Vi behøver ikke at være de rigeste, og vi behøver ikke at være de fleste. Bare vi har det sjovt. Det er vores motto.